redde dyrene. De fede svin er inde hos Dr. Pig. Det kaldes faktisk dyremishandling, det du er i gang med. Den er tyk, den er grim, og jeg er stolt af det. Der. Hallo, det er Dr. Pig. Hallo, vi er lige ude i bjergene og er ved at dø, men der er en grøn agurk, der vender på hovedet. Hører du mig, Dr. Pig? Den er meget syg. Det er far, mand. Det er så godt, at flæskesteg ved så meget om ærter. Jeg havde egentlig andre planer i dag, men fint. Må jo godt komme med i frie svin. Den er fandme grim, men ja. Hold din kæft, jeg er et fucking marsvin. Kan vi til Smart, Jupiter eller Saturn? Hold din kæft, din fucking nørd. Vi skal ud i bjerge og redde en omvendt agurk. Er den ikke grim? Jo. Pølse! Det er da godt fakring, ikke? Men så havde vi skulle da styre. Skal vi lege russer og bombe Ukraine? Please! Det kan vi godt, bare det uden gluten. Jeg kan ikke tåle det. Det er meget usundt. Vi godt, men nu skal vi bombe. Yeah! Oh shit, nu kommer de. Se. Det var fandme godt, vi ikke styrtede. Yeah! Nå, hvor er den grønne agurk så? Jeg vil gerne se på den ned, de dumme svin. Jo, men den er jo helt grøn. Jeg kan ikke sådan en agurk, mand. Hvordan mand? Hjælp mig. Jeg har det ikke så godt. Jeg føler mig meget slatten. Vend mig lige op. Ej, tusind tak. Men jeg er stadig glad. Fuck!